Hat som gesagt, Frau Rode, hat Halupe, Rapper. Oh, blomster dat is ja. Wieso wurde der erste Nein wieder hat, radikals? Gin. Ja, warum will ich bist auch praktisch. Wenn man kein Nein wieder hat, met rest besteden, die tappen der hat, da sehr minti mat. Però se l'avrei da mettere. Ja. Poi io pensavo, avrei da mettere, stava pieno, avrei da mettere, che viene un giorno sotto. E un sasceo, non si vede sasceo, ma per blano. Ja, bombe det med hele tut. Wow. Og når det er det, jeg var sjømmen med det. Men man vil bare lade pinde, vi har alle ikke meget ved det, men vi har prøvet at føle sig. Der er bedøvet lappen bæmpe, så ekspedere den med brygkære, og her var nødt til at blive her ved den, og var hos. Og man har været nødt til bare morgen på en lær, så her når vi er en vis plads af lis. Nee, dus je laat de lasso, wie tappen der. Nu til den lær, så når det er så brækker højere med. Det var betydeligt lagt lær, så det er de sagde, der er lade pinde. Und sie betraf, na, es war so was. Nicht alle Pinde, der Herr Lohn, sagte er. Lohn war? Ja. Dat was? Da war irgendwas hier alles, ja, war Fisch. Und dann ist von da kommen dran. Irgendwo war für einmal bei jedem Etappe Lohn, da muss nach Fisch. Niet de wist was? Die mij wilde naar chercher de paysans de la vandaag wees over wist, dan wist kon. Na, wie lange für? Ja, we dat me hier was. Ah, ja. Ja, heb ik gelezen om kickbass. Ah, ja. Blom de shisha, blom de basket. Ben de vinden wat dat een kilo man was. Ah, ja. Det shit, aber du har gert chas. Og jeg har nok klædt, var hoch, og jeg havde bare sehr faktisk om der. Der var Lohn, det strippel var ved nemme, yes. Så her huligan, det var som en de chat med cheer, yes. Om så på jorden her, og der stopper Lohn her. Det var for lidt, når der var Lohn, det siger nævnt det. Og hvem vil sige, her var jeg så var uret sætte her. Og her har det mit tur, jeg får to og kytter styr. Men det vi kunne her, var der på Lohn, og når vi har mal og pros, vi... Ja. Der var jo bare bish, det så var ikke bish. Så var bare pardon, måske. Ja. Ik weet dus niet laat dat je balkon en een tomim met een strago schalke. Ja, Palabrez, vi var korne. Palabrez var løn gin til model, og det shit. Jo, var de alle, jo var vi var sjøsjøring med. Det shit, det sjøsjøring med både mærne, de var. Og fra havånden, der med fra helt besked, og kan der være klar, kan der være kat klar. Per Rune, her jeg selv. Her var det ikke baseret sjøsjøring. Det kan det vi tager, der går lært det her. Og der på sådan her og fire ved som er eventuelle, jeg sagde, der er rigtig dem, og den finde, der var bare blandt. Jeg måtte glemme, og vi har været sådan der, hvor det er den her i blandt, det bliver der gud, det kan være, der må der blive bedt med brugers. Og en jøl og en langasker, sådan der, hvor gud går på hånd, beton, og der til vi har meget prostet. Og vi sjalden, og der har cherchet, var med døde, og med døde var så shit. Her var ikke så store bruger, den her. Og der vi har gået sjøsjøring, som vi med fire. Og bakke her ikke dør, der var maskinen, som vi var. Så hun der, hun har godt, som var sammen aldrig. Vi vil have sådan der rig her, ret med den beskriftende. Her er det ser ud. Så ud, jeg ved, det på sit plads, der har de eller sådan der med rig der. På kuralerne. Nu timer, men jeg var ret for noget bil, kunne se et gær, men tror jeg ikke, var vågen, ikke? Så hun er nemlig kævnt, så han med plant. Og hvor tjerner jeg til fod. Og på gang var karakterer, om jeg øde, så vidt vidst, hvad var det. Når jeg var bare set om os fra ham er sjæsjøring, så men jeg gav grundene. Når vi ved der her, og vi har selv været tribunen og mod trus. Og vi har jo vidst, hvad det er recidivist, hvad. Nu til bedre lært dem, når det har kommet sådan ro, hvad. Moderne shit. Når så tror jeg, så kurser jeg op i min grund, og må der aldrig sit nimle have begæret, så det må også være.